Nej. Danielsson, kom så. Jeg kan ikke kukke sig. Han kan ikke. Ja, hun filmer det også. Kom ind, Daniel. Nej, nu skal du holde det der forrest, før du kan. Jeg har der børn før, jeg ved ikke, hvordan du tager sko med små piger. Daniel, du kan. Jeg kan ikke nu. Daniel, vi skal da spille fodbold, så binder jeg dem igen. Daniel, vi skal da spille fodbold. Daniel, vi skal da spille fodbold. Ja, kommer nu. Udover det hele. Nu skal du finde snørbånden, fordi det er sådan nede i skoen. Straf den. Straf i snørbånden, Daniel. Er det godt nu? Straf den. Jeg var ikke stramt, jeg fuck. Ja, nej, mere. Hej. Sandt. Jeg må have set sko, hun lyver hele tiden, han er så En lyver, der skal ikke så ondt. Og nu er Så værsgo. Nej, du spændte nogen, for nu kan jeg Snakker du om? Nej. Er det godt nu? Ja, du føler på sådan en mærkelig måde. Jamen det er sådan iraner. Det er jo lige ham der vil gerne leves. Han ved ikke, hvordan det gør. væk med dig. Så.